Her er Ole Vithøft fra System Audio. Nu skal det handle om kvaliteten af de formater, vi bruger, når vi lytter til vores musik. Vi begynder dog i kunstens verden. Du skal forestille dig, at du er ude at købe et maleri. Du går hen til kunsthandleren for at købe maleriet, og han spørger dig til din store overraskelse, hvilken opløsning du vil have maleriet i. Hvilken størrelse vil du have det i, og vil du eventuelt have det i sort-hvid? Du svarer naturligvis, ligesom alle fornuftige mennesker ville have gjort, at du havde sådan set tænkt dig, at du ville købe maleriet sådan, som kunstneren har malet det. Så enkelt er det ikke, når vi taler om musik. Siden 80'erne har vi indspillet musik digitalt. Det gælder jo også musikken til dine vinylplader. Nu bliver det her en lille smule nørdet, og der er nogle tal, du lige skal holde fast i. Når musikken bliver indspillet i studiet, sker det som oftest i en kvalitet, der hedder 2496. Det svarer til en datastrøm på 4608 kilobit i sekundet. Allerede i 80'erne, da den digitale indspilningsteknik kom frem, kunne vi ikke engang gemme alle data på CD'en. En CD kan således rumme 1411 kilobit per sekund, og det betyder, at den lyd, vi hører fra CD'en, altså er en nedskalering af den kvalitet, som musikken oprindeligt er indspillet i studiet. Når den digitale indspilning fra studiet skal overføres til LP-formatet, reducerer man dynamikområdet, altså musikkens udfoldelsesmuligheder, fra 144 dB til 50-60 dB. Man gør samtidig det, at man ændrer tonebalancen fra de yderste riller til de inderste riller, for det er man simpelthen nødt til med det her format. Op igennem nullerne har vi fået streamingtjenester, som kan levere os musikken direkte fra nettet, og en tjeneste som for eksempel Spotify leverer musikken i en opløsning, der hedder 320 kilobit per sekund, altså en alvorlig reduktion af de oprindelige 4608 kilobit, som er fra den oprindelige indspilning. Apple Music og YouTube Music leverer musikken i 256 kilobit per sekund, altså en endnu ringere kvalitet. Her leverer en tjeneste som for eksempel Tidal et langt bedre produkt. Tidal leverer musikken i de samme 1411 kilobit per sekund, som vi kender fra CD'en. Og hvis du har en iPhone og bruger AirPlay, så kan du faktisk streame via Tidal i de samme 2496, som musikken oprindeligt er indspillet i. Så hvad er hoved og hale i alt det her? Den er først og fremmest, at al musik er indspillet digitalt siden 80'erne. Den er også, at når vi lytter til CD'en, så hører vi et reduceret format i forhold til den oprindelige indspilning. Når vi lytter til vinylen, så er det et endnu mere reduceret format, men det, der til gengæld taler for vinylpladen, det er, at langt den meste musik er udkommet på vinyl. 600 millioner sange er udkommet på vinyl, og det betyder, at hvis du er en lille smule entusiastisk med din musik og gerne vil grave lidt i forskellige artister og hvad de har lavet, jamen så kommer du aldrig nogensinde forbi vinylen. Du er nødt til at have vinylplader. Fordi en tjeneste som Spotify har altså kun 180 millioner sange, og det gør jo, at du på et eller andet tidspunkt løber tør for muligheder, når du streamer via Spotify. Men den bedste kvalitet, altså den kvalitet, som svarer til lyden i studiet, den kan du få ved hjælp af streaming, ved hjælp af en iPhone, der har et Tidal abonnement, og hvor du bruger AirPlay. Der kan du streame med 2496 og altså hente alle de 4608 kilobit per sekund, som indspilningen oprindeligt er lavet med. Vi kan høre musik på flere steder, på flere måder, end vi nogensinde har kunnet før. Der udkommer mere musik i dag, end der nogensinde er gjort på noget tidspunkt i verdenshistorien. Du er velkommen til at skrive kommentarer eller spørgsmål i feltet her nedenfor, og indtil da, husk altid at bruge dine ører.